Vi bruger det til at køre bil, og vi flyver mere end nogensinde før. Til det bruger vi brændstof, som kommer fra olie, og vi bruger gas til at opvarme vores huse. Men det er ikke fuldstændig ligegyldigt, hvordan vi bruger vores grundstoffer og ressourcer. For en dag i fremtiden vil vi ikke have flere fossile brændstoffer, og det skader vores miljø. Opvarmningen er, når solens stråler kommer ned på jorden, så er der nogle af strålerne, der skal blive nede ved jorden og opvarme dem, mens der er nogen, der skal ud igen til universet. Men når vi udleder så meget CO2, så bliver ozonlaget tykkere, og derfor kan strålerne ikke slippe ud igen. Og det gør, at der bliver varmere og varmere på jorden. Så hvordan sørger vi for, at indlandsisen ikke smelter, at vi kan formindske diverse naturkatastrofer så meget som muligt, og at vi kan udnytte de fossile brændstoffer så længe som muligt? Det vil vi se nærmere på her i Den Grønne Planet. Der findes masser af alternative og bæredygtige energikilder, der kan producere energi på en mere miljøvenlig og vedvarende måde. Her i Den Grønne Planet vil vi informere dig så godt som muligt, så vi i fællesskab kan skabe et mere bæredygtigt Danmark ved hjælp af vedvarende energikilder. I dag i Den Grønne Planet skal vi sætte fokus på en energikilde, som har været brugt længe i lande som Finland og Sverige. Mange danskere har været imod den, fordi den er overhovedet ikke risikofri. Vi snakker selvfølgelig om kerneenergi i atomkraftværker.